Give-filmen af 1940. Give-filmen blev optaget i februar-marts 1940. Optagelserne blev foretaget af 2 professionelle fotografer fra Odense, Børge Stig og Mågård, og bekostet af kommunen og forretningsfolk i Give. Her er nogle ord, der kan minde os om, at før 1864 var omkring 9/10 af Midtjylland dækket af hede, men så tog Dalgas og andre dygtige mænd fat og ryddede heden og opdyrkede jorden. Og disse billeder viser os trin af udviklingen. Veje anlægges. El- og telefonmaster rejses. Trafikken udvikles. I begyndelsen af 1940 fandtes der ikke så mange biler, så hestekøretøjer som en jumpe var også almindelige. Her kan I følge vejen til Hjortsballe, og ellers ser man nu byen fotograferet sydfra. Vandværksvindmøllen ses, og der filmes mod højre, så vi får Give Kirke med. Nu skal vi på noget af en urolig køretur gennem Give by. Op ad Vestergade, og nu er vi ved torvet, hvor der var en helle. Forbi Give Hotel med de store kastanjetræer, købmand Appel til venstre, op gennem Østergade, til højre høje træer og lave huse, og så kommer forretningsejendommen på hjørnet. Vi drejer op ad Hospitalsgade, men vender hurtigt tilbage og kan igen se møllen, der driver vandværket. Vi drejer om ad Torvegade og passerer til venstre konditoriet og bogtrykkeriet, og er nu pludselig ved stationen. Op ad Jernbanegade og lidt længere fremme ser vi 3 store porte. Her var der Falck station fra 1933 til 1956. Igen hellen midt i gadekrydset med vejskilte. På grundlovsdagen den 5. juni 1868 afsløredes mindesmærket for Frederik den 7., en bronzebyste lavet af billedhugger Otto Evens. 800 mennesker var denne dag forsamlet på Give Torv. Vi får set et glimt af den daværende metodistkirke, der er fra 1894. Ejendommeligt nok var Give sogn fra reformationen til 1866 anneks til Øster Nykirke, og fra 1866 til 1906 til Ringgive. Det var altså først i 1906, at Give blev et eget sognekald, og den første præst, der blev kaldet i 1906, hed Malte Nielsen. Der er bryllup. Pastor Malte Nielsen kommer ud, og præst og chauffør løfter hat for hinanden. Her er brudeparret Gerda og Evald Christensen, som blev gift den 17. marts 1940. Her, tæt ved kirkedøren, ses Niels Kjeldsens grav og mindesten. Som dragon faldt han i en træfning mellem Vejle og Kolding i februar 1864. Hans tapre enekamp blev kendt i historien, og Niels Kjeldsen mindes stadig i Give den 28. februar. Også Gives kommunevåben hentyder til hans kamp. Sognerådet har 9 medlemmer.
Formanden sidder for bordenden. Nu rejser han sig op. Det er bankbestyrer Lind Thomsen fra Handels- og Landbrugsbanken, senere Midtbank. Han var med i mange ting, fik også en mangeårig plads i amtsrådet. De andre sognerådsmedlemmer er trafikassistent H.M. Hansen, købmand Karl Munk Andersen, gårdejer Peter Larsen Give Mark, husmand Søren Jensen Ramskov, husmand P.C. Pedersen Fare, tømrermester Johan Johansen Give, gårdejer William Willumsen Store Nygård og gårdejer Christian Loftlund Loftlundgård Fare. På kommunekontoret består personalet af til venstre Helga Nielsen, datter af murermester N.S. Nielsen. Til højre Lis Hansen, datter af trafikassistent H.M. Hansen. Ja, snedkermester Markus Christensen var sognerådsformand i 20 år og formand for teknisk skole, som han her står ved. Som det ses af det trekantede skilt, var der om sommeren også vandrehjem her. På grund af pladsmangel i skolen ved dennes ombygning, var der indrettet et undervisningslokale i bygningen ved siden af tinghuset. Derfor er der børn omkring. Forligsmæglerkommissionen kommer ud. I midten har vi Markus Christensen, til venstre er det sognefoged Marius Christensen, og til højre i uniform politiassistent Ulbriksen. Give sygehus, nu plejehjemmet Solhøj, er fra 1894 og brugtes som sygehus i 60 år indtil 1954, da det afløstes af det nybyggede sygehus ved Tykhøjevej. Der er stuegang, overlæge Halbro forrest, så en reservelæge og oversygeplejerske frøken Bjørnholt og et par andre sygeplejersker. Her undervises sygeplejeelever og sygeplejersker af overlæge Halbo. Christian Halbo blev overlæge i 1916, da han afløste Dr. Pakker. 1940 er han sidste år som overlæge, i det han efterfulgtes af overlæge K.M. Andersen. Her er optagelser fra en hestemarkedsdag i Give. Der var ikke så mange biler på gaderne dengang, så det kunne udmærket lade sig gøre at holde marked midt i byen på torvet. Ja, der var rigtig mange herlige typer. Og nu skal hestene mønstres. Man kunne også købe en pølse med hjem. Det er en ægte givevare. Dengang var der svineslagteri i byen. Christian Poulsen fra ejendommen Håbets Hjem kører ikke i bil, men han ejer et billignende køretøj.
Han standser ved brusen, hvor uddeler Svend Åge Willum afleverer en vare til ham. Landboforeningens generalforsamling ledes af formanden Jeppe Nielsen fra Tofthøj. Det bliver for sidste gang, i det der skal skiftes formand. Her har vi så de mange landmænd fra Giveegnen, som har mødt op. Desuden er der konsulenterne Vestergaard og Steffensen. Og der er trafikassistent H.M. Hansen. Han er referent ved Vejle Amts Folkeblad. Der har vi den nye formand, Christian Loftlund fra Loftlundgård. Der bliver råbt hurra. Om det er for den gamle eller nye formand, eller det er for Landboforeningen, vides ikke. Aktieselskabet Give Dampteglværk holder generalforsamling. Formanden Mads Madsen Vennergaard Fare tager ordet. Der hørte altid spisning med til generalforsamlingen, og den foregik altid på konditoriet i Torvegade. Blandt de fremmødte ses blandt andre tømmerhandler Axel C. Nielsen, gårdejer Skov Johansen, og bankassistent Svend Løvbjerg. Der gås til sagen med stor alvor. Afsluttende personbilleder viser blandt andre vognmand og Falk-stationleder P.A. Poulsen. Udsigtstårnet stod oprindeligt i Hedegaard og var en vindmølle, der drev et lille elektricitetsværk, men det blev senere flyttet til Give og rejst som et udsigtstårn. Og fra den 9. april 1940 var det besat af tyskerne, der havde observationspost her. Der var dengang ikke så høj bevoksning, som man kunne skue vidt omkring. Men efter krigen var der usikkerhed, om tårnet var solidt nok, så det blev revet ned i starten af 1960'erne, for der ikke skulle ske nogen ulykker. Vi ser lidt af Give Lystanlæg, der anlagdes i 1924. Her følger optagelser fra den strenge isvinter i begyndelsen af 1940. Med islag så kraftige, at ledningerne knækkede mange steder, og folk fra elværk og telefonselskab havde travlt med at udbedre skaderne.
Fodboldbanen lå ikke ved plantagen, hvor det senere store stadionanlæg kom til at ligge, men derimod på et areal, hvor Diagonalvejen og Falkstationen ligger i dag, altså nær lystanlægget. Nu er vi i Give Plantage, der indtil 1867 var lyngklædt. I det år gravede man render og plantede små graner. I 1914 kom banen til at gå gennem plantagen. I de 20 foregående år var Give endestation for banen fra Vejle. Her vokser graner, og vi skal prøve at følge noget af arbejdet i skoven. Det var hårdere og fysisk krævende, end vi kender det nu. Det var øksearbejde, og det var arbejde med håndsav. Her læsses kævlerne op i en kassevogn. Her er optagelser af forskellige veje til Give Plantage. Det er Trehøjvejen til venstre med volden, som også blev anlagt med håndkraft i 1867 til beskyttelse af nyplantningerne. Så er der inspektion af Skovriderholt fra Grindsted og bestyrelsen. Vi har til venstre bankbestyrer Lind Thomsen og Skovriderholt med stokken. Han er formand for aktieselskabet Give Plantage. Desuden ses Anders Ringgive fra Fare og Skovrider Åskov fra Grindsted. De står her ved mindestenen for stifterne af plantagen.
og så lidt fra Give Vandværk. Vi har allerede set vindmøllen på afstand. Her er den tættere på. Nu kommer smedemester K.M. Jensen fra Frederiksberg og stiger op i møllen. Han har tilsyn med den og skal sørge for smøring og eventuel reparation. Læg mærke til det op- og nedadgående pumpeværk inde i selve tårnet. Her ser vi et kort glimt af den stråtægte skole nær ved Give Kirke. Skolen blev brugt indtil 1901, da en ny skole blev taget i brug på Skolebakken, nu Rådhusbakken. Den blev udvidet flere gange, og her er man i gang med et stort nybyggeri. Overlærer, senere skoleinspektør N.P. Pedersen, er i gang med et forsøg med gnidningselektricitet. Her har vi den interesserede flok af elever. Give Skole har haft overbygning eller realafdeling siden 1923. De første år var det kun hver andet år, der skulle aflægges eksamen. Præliminær eksamen. Dengang var det ikke almindeligt at gå i skole mere end 7 år, men der var nogen, der havde lyst til at læse. Det var der lejlighed til her. De kom både fra Gadbjergsiden og fra Thyregod Vester. Med toget eller på cykel. Her er overlærer Harborg Jensen. Læg mærke til drengen ude til højre. Vilhelm Østergaard, det er ham, der nu er oppe ved tavlen for at tegne en retvinklet trekant. Han er dygtig til matematik, og som voksen blev han matematiklærer ved seminariet i Herning. Der var ikke noget specielt håndarbejdslokale. Arbejdet foregik ved de almindelige skoleborde. Lærer er Edith Jørgensen, senere gift Munkø. N.P. Pedersen ringer ud. En vældig masse børn kommer ud. Man kan godt forstå, det var påkrævet at få en udvidelse i 1940-41. De var specielt dygtige til at springe baglæns over buk dengang. Det er helt fantastisk.
Legen i frikvarteret foregik på pladsen på den anden side af gaden, hvor der senere kom rund parkeringsplads med stenspringvand. Nu løber børnene ind. Til venstre ses, hvordan der bygges på den bygning, der i 1970 bliver til Give Rådhus. En handelsrejse vil spise og overnatte på Hotel Borgergården. Hotellet blev indtil ca. 1938 kaldt Håndværkerforeningen, men det skiftede navn, da det blev udvidet og moderniseret. Her dækker Esther Andersen bord i restauranten. For øvrigt blev der i 1982 indrettet hovedbibliotek i disse bygninger. Værtsparret var Sigrid og Johannes Rasmussen, der blev ansat i 1939. Det skulle vise sig, at de to i høj grad var pladsen voksen. Senere blev de ejere af Give Hotel, som de gav navnet Diagonalkroen. Her er en optagelse fra en privat fest på Borgergården. Det er bankbestyrer Lind Thomsen og frue, der fejrer datteren Gudruns konfirmation. Håndværkerforeningens bestyrelse præsenteres. Formanden er urmager Åge Nielsen, som senere blev sognerådsformand. Skræddermester Christian Østergaard. Til venstre købmand Skriver. Til højre trafikassistent Hansen. Og maskinhandler Brockholm. I lokalet er ophængt 2 billeder af afdøde formænd for Håndværkerforeningen, der stiftedes i 1885. Der spilles dilettant. Det er Give Ungdomsforening, der opfører et stykke på Borgergården. Det hedder Brødrene Østermanns Huskors. De 3 brødre spilles af henholdsvis Karl Andreasen, Hans Werner fra Bæksgård og Ejner Eliseholm fra Neder Donnerup. Her ankommer den nye husbestyrerinde, spillet af Marie Christensen Give, en skrap dame, der bliver de 3 brødres huskors. Hun har et antal hatteæsker med sig. De bringes til hendes værelse, og at hun allerede har forstået at sætte sig i respekt, ses tydeligt i de 3 brødres optræden.
Det begejstrede publikum klapper, som de var betalt for det. Yderst til venstre taler Ungdomsforeningens formand Svend Løvbjerg. På første række sidder bankbestyrer Linn Thomsen og overlærer Pedersen, begge med fruer. Formanden siger aktørerne tak, der bukkes for sidste gang, og de sidste klapsalver lyder. Der holdes hovedkredsmøde i Ungdomsforeningen og årsmøde for Vejle Vestegns hovedkreds samtidig. På talerstolen er forstander Majbom Vesterlund, mens Svend Løvbjerg laver referat. Deltagerne er derfor medlemmer fra foreninger, der hører under hovedkredsen, især bestyrelsesmedlemmer. Dette er Give Mandskor. Det blev stiftet i 1933. Dirigent var overlærer Gert Nikolajsen, og han bestred det hverv i 45 år. Blandt sangerne kan følgende nævnes: frisør Malte Madsen, frisør Justus, tøjhandler Poul Slot, lærer Harbor Jensen, smed K.M. Jensen, to brødre Mikkelsen, typograf Vagn Fejerskov, maler Holger Jensen og søn og uddeler Svend Åge Willum. Der filmes tættere på 6 af sangerne, blandt andet smedemester K.M. Jensen, frisør Justus, malermester Holger Jensen og uddeler Svend Åge Willum. Byens bank er Handels- og Landbrugsbanken i Jernbanegade. Vi ser ind i det røgfyldte direktionslokale, hvor direktør Linn Thomsen sidder i midten. Til venstre skimtes tømmerhandler Axel C. Nielsen, og til højre sagfører Jensen. Ude i det store ekspeditionslokale ses på kundesiden fru Færgemand ved siden af sin mand, mekaniker Elvin Færgemand. De bliver ekspederet af bankassistent Svend Løvbjerg. Nu bliver også tømmerhandleren ekspederet, og ved siden af står Johannes Rasmussen fra Borgergården og dennes nabo, købmand Riis Jensen fra 1000 ting. Han er synligt imponeret over det tykke bundt sedler, Rasmussen kan putte inden for foret. Inger Nielsen, datter af urmager Åge Nielsen, er elev i banken. Svend Løvbjerg har haft en telefonsamtale, og han husker at ringe af. Som det ses, må personalet i høj grad arbejde ved ståpulte. Og bankeleven Hans Egeskov Pedersen fra Vester Smidstrup tager imod den lille piges sparepenge. Han nåede for øvrigt at blive direktør for bankens hovedsæde i Herning.
Sparekassen blev oprettet i 1872. Den begyndte ude på landet, men i 1940 havde den hjemme i Jernbanegade nummer 10. Peter Davidsen træder ind og hilser på Laurits Christian Laursen. Og det sker en gang mere. Og han hilser på slagtermester Bak fra Jernbanegade. Peter Davidsen filmes. Han har tilsyneladende ikke noget særligt ærne i Sparekassen. Mon han er hidkaldt for, at vi skal se hans gammeldags påklædning. Her til venstre sognefoged Marius Christensen sammen med Jesper Munkholm fra Munkholmgård. Og her Laursen og Kousgaard med Peter Nielsen skær hoved. Der er billeder. Pioneren, Kousgaard og Møller Jensen og Mølgaard. Og her igen Laurits Christian Laursen Givskov og Christian Kousgaard neder Donnerup. Så Charles Rauf skær hoved og Anders Christian Sørensen Bøllund samt Martin Sørensen Hedegaard og snedker Johan Johansen Torvet. Den sidste var udpeget som statens tilsynsførende ved Sparekassen. En fra bestyrelsen var fraværende. Det var Anders Ringgive, der senere blev filmet i hjemmet i Fare. Bestyrelsesmedlemmerne, vi her har mødt, var mest landmænd fra egnen. De drev i høj grad Sparekassens daglige arbejde på skift. I de følgende år ansættes enkelte medarbejdere, der var kontoruddannede, men professionel ledelse kom først i 1970. Aktieselskabet Give Svineslagteri var i 40 år en betydelig industri for Vejle Vestegn. Men stor konkurrence fra omliggende andelsslagterier gjorde det nødvendigt at nedlægge det i 1969. Vognmand Axel Jensen fra Vesterlund har været rundt på gårde for at samle svin. De afleveres nu ved rampen. Bedøvelse af grisene var endnu ikke indført, så de fik meget enkelt en kæde anbragt om det ene bagben og ved hjælp af kædetræk hejst op og stukket med en kniv, hvorefter blodet løb ud, inden grisen af transportbåndet blev ført videre til skoldekarret, som det ses her. Grisen løftes over i en anden afdeling af skoldekarret, hvor der synes at være mere bevægelse til gavn for den videre behandling. Nu lander kroppen på et bord, og en mand fastgør begge ben til en bøjle, der indgår i et transportbåndssystem. Næste afdeling står Peter Østergaard for. Her bliver de resterende børster svedet af, hvorefter slagteriarbejder Christian Pedersen viser håndelag til at give grisen et delikat udseende.
Så fjernes indmaden, og dele heraf går til kontrol hos dyrlægen. Det er overdyrlæge Ville, der har ansvaret for den veterinære kontrol. Han fik 4-5 år senere en større stilling ved slagteriet i Haderslev, og hans efterfølger blev P. Vangsø Jeberg. Emil Madsen har ansvaret for den korrekte vejning af grisene, og her skal de stemples med ordet Danish. Det kunne tyde på, at der var tale om baconeksport til England, men var en sådan mulig et halvt år efter udbruddet af 2. verdenskrig. Så er vi i et andet lokale, hvor store mængder flæskesider pakkes. De er halvstive, da de i nogle dage har ligget i store saltkar. De vejes og pakkes i sækkelærred. Der bindes solidt, og nu er pakningerne klar til at skulle forlade slagteriet. At det har betydning, at slagteriet ligger tæt ved jernbanen, ses her. Moritz Jensen på Slisken. Pølsemageriet ledes af pølsemager Laursen. Han har blandt andre hjælp af Agner Johansen, der giver farsen den rette konsistens. Og henne ved væggen står den enkle pølsemaskine. Et pølseskind sættes om maskinens tud, der udløses et tryk, og skindet fyldes af farsen. Og en dame binder for den frie ende. Her er kontorpersonalet, og der udbetales afregning til leverandører, blandt andet Hans Kyd Agerbølgaard og Jens Jensen Ullerup. Slagteriets formand ankommer. Det er Mads Madsen Vennergaard i Fare. Han hilser på direktør Hansen og på 3 medlemmer af bestyrelsen.
Først et glimt af den gamle mølle, der oprindeligt stod på Møllebakken og i 1912 blev flyttet til Møllevej som en del af Give Foderstofforenings bygninger. Her skal Andreas Gandrup afveje en sæk renset korn, mens uddeler Sivald Knop har travlt med papirarbejdet. Det er kunstskydning, der skal ud til den ventende landmands arbejdsvogn. En sæk korn skal til rensning, og Sivald Knop kontrollerer kvaliteten. Hele området emmer af travlhed med hestekøretøjer. Men der kan der også blive plads til lidt biltrafik. Travlheden følges herude i marken hos Peter Nielsen, Skærhovedgård. Det er sønnen Søren, der strøg kunstskydning eller kalk ud. Det er Signe Graver, der fører foreningens regnskaber. Og nu ser vi, hvem der sidder i foreningens bestyrelse. Peter Nielsen Skærhoved er formand. Dernæst følger Rauf Storbank Hedegaard. Uddeler Sivald Knop. Emil Sørensen Oksenbjerge. Christian Kousgaard Neder Donnerup. Henry Graver Give. Skov Løvbjerg Sillesthoved. Jens M. Christensen Ullerup. Og nok en gang formand Peter Nielsen. Der aflægges nu besøg på en række af egnens gårde. Det første er det korteste, nemlig på Store Karlskov i Ringgive Sogn. Gården ejes af Bertel Jensen, mangeårig medlem af Amtsrådet og senere kreditforeningsdirektør i Viborg. På Skærhovedgård har Hesteavlsforeningen opstillet hingste. Det er Peter Nielsen og hans søn Søren, der viser frem. Skov Johansen i Neder Donnerup, mangeårig formand for Landboforeningen, var svineavler, som det ses her.
Her kommer Mads Madsen Vennergaard ved fare med sit jagtgevær og sin trofaste hund. Mon hestene bliver gejlet lidt op til at være kode. Med datteren Julie som midtpunkt er der atter blevet ro over feltet. Lidt benzin. Ja, vi skal huske på, at tidspunktet er et halvt år efter 2. verdenskrigs udbrud. Derfor er det svært at få fat i benzin til biler, men mus er det måske ikke så svært at få fat i. Her er vi på Givskov, hvor sønnen Christian Laursen leger med dyrene. Han overtog som voksen gården. Håbets hjem er det senere Tykhøjvej nummer 21. Christian Poulsen og hans kone er i gang med malkningen. Så skal vi atter besøge Skov Johansen i Neder Donnerup, hvor de har en større besætning end på Håbets hjem. Og hvor de er så moderne, at de har malkemaskine. Og yveret bliver tørret af efter alle kunstens regler. Mejeribygningen eksisterer ikke mere. Den lå i Fredensgade, omtrent hvor Superbrugsen senere kom til at ligge. Her drejer en lastbil ind med transportspande med mælk,
Den kører op bag et hestekøretøj til samme formål. Indvejningen foretages. Til venstre arbejder førstemejeristen, til højre en medhjælper, Karl Møller, der senere blev ejer af Skærhoved Gård. Her ses mejerieleven Christian. Her kommer mejeribestyrer Korsøj Nielsen, der var antaget til stillingen året før, men som fik et mangeårigt virke ved Give Andelsmejeri, der for øvrigt blev oprettet i 1898. Efter 1976 blev der ikke mere behandlet mælk på Give Mejeri. En dampmaskine leverer drivkraften. Mejeribestyreren behersker en vigtig detalje. Korsøj Nielsen overrækker protokollen til formanden. Emil Sørensen, Oksebjerg. Der ses, at cigarkassen står inden for rækkevidde. De øvrige 8 medlemmer af bestyrelsen er Charles Rauf, Skærhoved, Christian Christensen, Hedegaard, Martin Pedersen, Ullerup, Christian Poulsen, Håbets Hjem, Skov Johansen, Neder Donnerup, Christian Hansen, Hedegaard, Anders Andersen, Ullerup, Johannes Hansen, Porshus. Tømmerhandler Axel Nielsen ses i hjørnet. Han træffer aftale med en murmester fra Grønbjerg. Og ude i lageret er han til højre med til læsning af varer på firmaets lastbil. Den svinger nu ud på Enggade, og se i baggrunden apoteket og tømmerhandlens facade. Bilen kører nu ned til stationen, hvor tømmerhandlen har en oplagsplads. Her læses yderligere nogle bjælker på.
Så skiftes der scene til et andet firma, hvor der også arbejdes med træ. Det er hos Henry Graver. Vi ser beboelsen, og her virksomheden. Henry Graver til venstre, sammen med sønnen Kai. Men nu kommer Emil Madsen, som vi så som vejer på slagteriet. Han er nemlig også ejer af byens Tuborg Depot. Og nu giver han arbejderne en forfriskning. Søren og Daniel er i gang med opskæringen. De andre er nu optaget af fremstillingen af brænde. Det ser ud til, at beskyttelsesbestemmelserne dengang ikke var særlig strenge. Imens fornøjer Kai sig med sin trillebør og hunden. Som Henry Graver stammede fra Vendsyssel, gjorde Erhard Brockholm det også. Han var oprindeligt møllebygger. Men her er hans nye forretning på hjørnet af Vestergade og Inggade. Med værkstedet, hvor smedesvend Skov Jensen er i arbejde. Og Brockholm selv betjener en drejebænk. Nu er Skov Jensen ved at klargøre en såmaskine, og Brockholm gør sin entré. Her er han sammen med proprietær Rasmussen fra Donneruplund. Og Rasmussen får forvist nogle markredskaber. Nu træffes de to ude på Donneruplund, den tidligere hovedgård. Det er en af de få gårde, der har traktor, en Fordson, som her trækker en rundsav. Men vi får den også at se i marken, endda fra flere vinkler. Munkholms manufakturforretning er en stor forretning i den centrale del af Give by. I 44 år har Christian Munkholm stået bag disken her, i det han begyndte i 1896 som bestyrer af forretningen. Da den dengang var en filial af Steffen Lunding i Vejle, men den dygtige købmand kunne senere overtage den selv, godt hjulpet af sin kone Christiane Munkholm. Læg mærke til det store udvalg af metervarer. Her ses ekspeditrice Marie Christensen.
Første ekspedient Preben Ingerslev skal finde en frakke til en kunde, Esther Thomsen, datter af malermester Thomsen i Jernbanegade. Det kan tilføjes, at både herr og fru Munkholm døde i 1942. Parrets døtre førte forretningen videre med Preben Ingerslev som bestyrer, indtil denne købte forretning i Strandhuse ved Juelsminde. Karetmageren hedder Christian P. Hansen, og han har sit værksted i Enggade. En bevægelse med hånd og kasket skulle have været karakteristisk for ham. Smedemester Anders K. Pedersen har sin smedje i Vestergade bag Poul Slots herremagasin. Her fremstiller smed Pedersen og hans hjælper hestesko. Bødgeren hedder Johannes Kilian. Han fremstiller kar, tønder, dritler med videre, og hans værksted lå i Østergade. Der, hvor der senere har været farvehandler i mange år. Det er nu blevet skomager Knudsen, der skal besøges. Hans forretning lå i Østergade. Det var adskillige år før ekosko og den slags kom frem, så der var meget arbejde for en skomager med forsåling og bagflægning af sko. Vi har et par gange truffet urmager Åge Nielsen, men her er han på hjemmebane. Facaden på hans forretning i Vestergade var nylig blevet moderniseret. Her er han på arbejde i værkstedet. Lidt senere er han i butikken. En kunde kommer ind for at få repareret et vægur. Det er Anders Sørensen, der bor på den anden side af gaden. I denne scene bliver man vist imponeret over, hvor fremskreden filmfolkene var i deres teknik for så mange år siden. Elvin Færgemann havde sit værksted i Vestergade, hvor forretningen Lady senere blev etableret. Han sælger benzin, der pumpes op med håndkraft, og han må stige ned, og han må stige op og hænge slangen på plads. Bilen, der hæves, tilhører de to filmfotografer. Om den bare skal efterses, eller de har en bestemt opgave til Færgemann, vides ikke. Værkstedet var indrettet i en af længerne til den gård, som tidligere var drevet på sædvanlig vis i landsbyen Give. Gårdens stuehus havde facade til Vestergade, og dens daværende ejer var Anders Sørensen.
og færgemand kan også svejse, og med denne sekvens slutter optagelsen fra færgemands autoværksted. Justus i Vestergade hed også Nielsen, men efternavnet var der vist kun få, der kendte. En elev vasker hår på en kunde. Kunden er Inger Nielsen, urmagerens datter. Så har Justus og hans kone overtaget arbejdet. Læg mærke til helsidesportrættet i billedbladet. Det er Mussolini, en betydningsfuld person i de tider. Håret bliver rullet op om et stort antal dingenoter. Så er der ikke plads til flere. Apparatet hedder Vella, det betyder bølge, og bølget eller krøllet, det bliver Ingers hår bestemt. Her bruges tørhjelm. Nu nærmer vi os færdiggørelsen, og Inger synes at være tilfreds med det flotte resultat. En anden kunde er fru Færgemand. Og så et kort glimt fra herreafdelingen. Ja, biografdirektør Rasmussen blev kaldt Foto, da han oprindeligt var fotograf. Og så vil vi se, at der er ret mange i biografen denne martsaften, men publikummassen virker noget kompakt. Det forlyder da også, at det i forvejen var aftalt, at biografgængerne efter at have set filmen selv skulle spille med i Give-filmen og agere et almindeligt publikum. Censurer? Nej, der er bare tale om at spole filmen tilbage. Urmager Åge Nielsen er operatør ved alle forestillinger. I øvrigt er her 3 biografårstal. Det var i 1913, Rasmussen kom til Give som fotograf. I 1923 blev han også biografdirektør, i det han viste film i et lokale i Håndværkerforeningens bygning, den der senere blev til Borgergården og til Give Bibliotek. Men i 1936 byggedes den egentlige biografbygning med indgang i Vestergade, den hvorfra vi nu har set glimt. I fotografernes bil køres der ud til Vejle-Herningvejen ved Hjortsballe, men vejen dertil udmundede dengang nord for Hjortsballe Kro.
Vi kan snart se krogavlen og ane skiltet, der viser vej til Give. I et anlæg på den anden side af vejen er der en stor mindesten for en rytterfægtning i 1864. Toget fra Thyregod til Give passerer, men vi tager til Ullerup, hvor en mindesten fortæller om en kirke, der stod her i 1330. Det var markens ejer, Jens Jensen, der i 1921 rejste mindestenen og lod pladsen indhegne og frede. I Bøllund gørs der holdt ved Ullerup Skole, der er opført i 1927. Her er frikvarter, og børnene får frisk luft og bevægelse under ledelse af lærer Jesper Møller Jensen. De er flinke til sideløb i kreds, og de er udholdende. Så køres der til Hedegård. Og her er den skole, der i 1961 blev nedlagt af kommunen, hvilket befolkningen protesterede imod og oprettede en friskole i den samme bygning. Lærer J.P. Petersen tager lidt gymnastik med børnene. Der er udrykning på rækker, hofter fat, armebøj og stræk osv. Ringgive Kirkes tårn var tidligere overdækket med et pyramideformet tag med spir, men det brændte i 1926. Lynnedslag. Lige vest for kirken er jorden af den reneste bonitet i Danmark. Men præstegården og haven ligger som en oase, i det Omme Å løber tæt forbi. Over den smukke bro kommer præstefruen Inger Gram sammen med datteren Kirsten. Fra kirke og præstegård til Ringgive skole nær ved kirken. Skolen er bygget i 1885. Læreren hedder C.V. Sørensen, og han har fået børnene i gang med den gamle leg, der kaldes 3 mand høj. Langelund er den anden del af Ringgive Sogn. Her ligger mejeriet, og bag nyplantningerne kan man se Langelund Kirke, sognets anden kirke, bygget i 1910. Nu er den i horisontlinjen med Omme Å foran. Åen er blevet bredere end ved præstegården. Her er et ældre stemmeværk. Fotograferne er vist blevet lidt fascineret af de spor, der stadig er herude i åens område efter den lange og strenge vinter. Tæt ved Langelund ligger Grønbjerg. Købmandsforretningen til højre ejes af Werner Jensen,
og her er den ret store Langelund skole for Langelund og Grønbjerg. Efter børnene kommer førstelærer P. Pedersen, og her skal ikke leges. Det kan forskolelærerinden tage sig af. Nej, lærer Pedersen er fodboldinteresseret, og derfor trænes der med bolden. Nu tilbage til det gamle Give Sogn til Farre, hvor der var jernbanestation, og hvor rejsebudet Julius Laursen er klar til sin tur til Vejle. Og nær stationen ser vi kronen og købmanden og mælkehandleren, mens slagter Christian Nissen og skorstensfejer Torvald Rasmussen får sig en tår, før der skal fejes skorsten. Omme Å løber tæt forbi byen, og i forbindelse med den er der et dambro, der ejes af Niels Christian Christensen. Man kender ikke automatisk fodring. Også her besøges skolen, der er fra 1908. Og her kender man til løb i kreds. Så følger en opstilling af lærerne. Fra venstre forskolelærerinde Marie Hansen, en ubekendt, førstelærer Dinesen, der tog sin afsked det år, og den noget yngre fru Dinesen. Filmoptagelsen bærer præg af, at en langvarig arbejdsproces har skulle presses sammen til 3,5 minuts varighed. Vi er hos jydepottekonen Mathilde Nielsen Stilbjerg. Her er Mathilde Nielsens mand Niels Christian ved at klargøre råvarerne til pottefremstillingen, nemlig ler af en særlig kvalitet og glimmersand. Men begge ting findes i Stilbjergområdet. Og nu skal ler og en passende mængde sand æltes sammen, dog normalt på en større plade. Her i år 2001 er der stadig en aktiv pottekone på egnen, nemlig Else Marie Petersen i Vonge. Hun stammer netop fra Stilbjerg, og som barn besøgte hun er til Mathilde og fascineredes af hendes arbejde. Også Else Maries mand ælter ler på denne måde. Her er Mathilde Nielsen, der er født i 1880. Hun bruger ikke dejskive, men drejer med venstre hånd lercylinderen, der kaldes stokken, og med højre hånden former eller fugter hun leret. Nu skal håndtaget eller halen sættes på, der er tingens navn, en halepande. Der formes en tud, og med en metaltråd fjernes emnet. I dagens anledning er de to døtre, Ellen og Grete, kommet hjem. Deres mor har, fra de var børn, lært dem kunsten at lave jydepotter, og de viser her deres kunnen. Det er ikke gamle klassikere, men nyere modeller, vist askepærer. De to døtre fortsætter jo ikke med lerarbejdet i årene derefter.
De færdigformede ting skal tørre et døgns tid. Så anbringes de i røgovnen her på højen, hvor der 1 meter nede fyres med tørv, og efter 4 døgn kan tingene hentes ud, som det vises her. Derefter foretages den såkaldte brænding, her i en oversavet olietønde. Men det vi ser i denne scene bør nok opfattes symbolsk. I virkeligheden opbygges der en mile, hvor der fyres med tørv, så tønden bliver rødglødende, og den dækkes med græstørv. Efter cirka 4 timers forløb ophører fyringen, og der afkøles til næste dag, hvor jydepotterne graves frem af asken. Den flotte Vonge Mølle i Vonge ejedes af Hans Marinus Laursen, der overtog den i 1914. Vonge Mølle har næsten altid haft en betydelig omsætning. Og så skal vi til Thyregod. Her er skiltet ved stationen. Og i fotografernes bil køres der en tur op ad hovedgaden. Her ses Thyregod landmændenes interesse for hesteavl. Og så er vi i det smukke Hastrup-område nord for Thyregod. Broen her ser vi også fra en anden vinkel. Det er Skjern Å, der løber under den på sin vej vestpå. Og den løber igennem Hastrup Sø. Men nu fører filmen os til et helt andet område. Det er Riis, med købmanden til venstre og kronen til højre. Og lidt vestpå drejer vingerne på Lerager Mølle, men tilsyneladende kun på halv kraft. 9 år tidligere var der dog blevet indlagt en Kalundborg-motor i møllen. Og derefter til Neder Donnerup skole i Give Sogn, hvor lærer Deinbold leder en motionsgivende leg. Den Deinbold, der blev ret kendt, fordi han blandt andet lod børnene arbejde i skolekøkkenhaver, og fordi han anlagde et bade- og svømmebassin i haven til eleverne. Og herfra til Givskud. Ja, der har været en forgænger til Løveparken eller Givskud Zoo, som Jacob Hansen grundlagde uden for byen i 1969. Den vi ser her eksisterede inde i byen fra omkring 1930 til lidt ind i 40'erne. Stifteren og ejeren af anlægget var skrædder i Givskud, Axel Petersen, som nu viser nogle af dyrene, selvom det er uden for sæsonen. Det hele begyndte meget beskedent med, at den dyreinteresserede mand holdt sjældne racer af høns og duer i familiens have, senere påfugle, geder og skildpadder, og efterhånden besluttede han sig til at anlægge en rigtig dyrepark. Både arealer og antal dyr udvides, og der kom kiosk, pavillon og endda et anseligt udsigtstårn.
Stedet var rigtig pænt besøgt, og mange skoler arrangerede udflugter til. Men krigen og besættelsen kom til at sætte en stopper for eventyret. Der blev mangel på foder, priserne steg, og da kommunen afslog at yde økonomisk støtte, måtte Axel Petersen lukke dyreparken. Vi får Øster Nykirke Kirke at se i 3 glimt. Her er det første. Kirken er en af de højst beliggende i Danmark. Tæt herved findes Hærvejen, som også har andre navne, for eksempel Studevejen eller Oksevejen, som den kaldes syd for Kongeåen. Hærvejen, der fører den rejsende tørskoet fra nord til syd på den jyske højderyg. Her ser vi Vejviserstenen, der står 1 kilometer syd for kirken. Den er fra 1856, og indskriften viser vej til Kolding, Vestermølle og Viborg. Der står om 2 store floder, ja så mindre kan altså ikke gøre det. Her er vi nær Gudenåens udspring. Vældet bliver til en bæk, der snart bliver lidt bredere, og til en å, der får en længde på 158 kilometer. Den anden er Skjernå, der løber mod vest gennem søer som Rørbæk Sø, Kulsø og Hastrup Sø på sin vej til Vesterhavet. Nu nærmer vi os Give-filmens afslutning. Der kommer flere billeder fra denne smukke egn, og slutningsteksterne kan få os til at tænke på tiden før filmens optagelse, der fandt sted 14 dage før Danmark den 9. april 1940 blev besat af tyskerne.